Og det er selvfølgelig den lille sang, som lige foruden Boom Boom, Wait og When the Children Cry genstartede min karriere. Og tilbage i 2011, efter jeg fandt ud af, at jeg kunne ikke komme videre med All Stars, så gik jeg ind i Sørens studie på Vesterbrogade. Og så sagde Søren, there's something rotten in the state of Denmark, and we have to figure it out. Og Søren sagde til mig, jeg har kigget på dig i lang tid, og foruden dit hår, har jeg fundet ud af, at din musik kommer jo fra en aerobænk i Skydevandhaven, hvor jeg forestiller mig, at i 70'erne, du sad med en akustisk guitar, en blomst i håret, og snakkede med en pige, som var i gang med en rockersalat. Så hvad med for første gang i dit liv, du bare lagde spandex pants og læderjakken til side, og satte dig ned og spillede den sang, som du skrev derhjemme, hvor du ikke tænkte på noget andet. Forstår du dansk? Forstår du dansk? Lennart er fra Nykøbing Falster, han forstår heller ikke dansk. Du forstår, ja. Du forstår dansk. Han forstår ikke dansk, altså svensk. Og Søren sagde, tag din røv. Størrelse 31. Snart 30. Marianne skal lige have noget is på et tidspunkt. Jeg synes også, det kommer i nogle lange, nogle tykke trøjer. Tag trøjen af for helvede. Lad din hud ånde. Søren sagde, tag den der lækre røv, du har, og sæt dig ned på stolen. Spil på din guitar, syng. Lav sangen, som du har skrevet det. Lad være med at tænke på Vito Bratta for White Line. Lad være med at tænke på Vince Neil, dit idol. Og alle de der ting. Prøv nu bare at spille sangen og klip alt andet. Tænk på, hvor du voksede op på. Tænk på den lille stålvask i Eskilsgade 3, koldt vand, 20 liter petroleum op på 4. sal. Smid det ind i mikrofonen, få alt det der med. Det er det, folk vil høre. Lige meget, du ser godt ud på billeder, og du smiler godt. Og største del af Danmarks piger vil have fat i dig. Det er lige meget. Syng nu bare for helvede, spil din guitar. Det sagde Søren til mig. Og jeg forsøgte. Street I know don't look the same. Different people, different names. The little shafts, they have all disappeared. And all the memories are still right here. Thank you.
Og lige nu står banen og tænker, hvad fanden laver han nu? Stopper han nu igen? Hvad sker der? Solo! Bliver det farligt? I aften efter showet, og vi lige har sagt hej til hinanden, og jeg går de her 300-400 meter tilbage til mit hotel gennem ludere fra 5 forskellige lande i Europa. At jeg ikke når tilbage til hotellet, og de finder mig død i morgen, så må I huske, at i aften har jeg nået toppen, og jeg er glad for, at I er mine venner, og det er det band, jeg spiller i. Tak skal I have.